Nogle billeder er så generational, at vi bruger dem næsten hver dag. Og i dag vil jeg snakke om de bedste billeder nogensinde. Jeg ved ikke rigtig, hvilken kontekst jeg vil bruge det her billede i, men det er simpelthen sådan for legendarisk, og der er så mange recreations af det. For eksempel den med Svampebob. Der er også en med Toy Story karaktererne, som jeg ikke kan huske navnet på, men det er et rigtig go-to billede det her i hvert fald. Next up så har vi Curry fra månen og Curry Green billederne. De her billeder, de passer perfekt til, når du er i gang med at skrive med en pige, og du håber lidt, at hun kommer til at lade den slide, men du har skrevet et eller andet goofy shit, som jeg har gunnet til de Instagram highlights hele dagen. Og imens vi snakker om piger, så er der I Just Got Catfish billedet. Det her det er lidt et underrated billede, men trust me, vi kan bruge den i så mange situationer. Vi har alle sammen prøvet at blive catfished før, og det er bare den der følelse, man har sådan, man, I just got catfish. Eller sådan, der er en der siger til dig, yo, skal vi ikke hænge ud senere, og så aflyser de deres planer. Sådan noget der shit, I just got catfish. Der er så mange situationer, hvor du kan bruge det her billede, fordi sådan er det bare. Du havde din håb oppe, men det var alle sammen ikke noget, der var værd at have håb for. Og det minder mig om dengang, jeg blev left on delivered i 5 dage, efter jeg skrev til en pige, som egentlig godt kunne lide mig i starten, men jeg ved ikke, hvad fuck der skete. Og der var jeg nødt til at ramme Svampebob billedet og ulven ved træet billedet. De her to billeder, de er sådan nogle gange som bare som sad shit. And to be honest, from what I'm hearing. Og det minder mig om at schizophrenic is talking billedet. Fordi nogle gange, så når man er delusional, så er man også nødt til at være schizophrenic. Der er ikke så meget at sige om det her billede, det er bare iconic. Og til allersidst, så har vi en af de bedste YouTube thumbnails nogensinde. Sam billedet. We get out, we get back.